Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Riga. Her er vi fat i en super smart vinterstøvle, lavet i den her flotte farve. Det er imiteret skind, og den har den her grå farve, og så er der lavet grå uldfilt heroppe i toppen. Det er lige sådan, at den kan give sig heromme bag, hvis man har behov for det. Ellers er det en snørestøvle, så man tilpasser fodens bredde, og så bruger man ellers uldnåsen her på indersiden. Indvendig er den foret med uldfor hernede i foden, og der er en uldsål indvendig. Sålerne er lavet i gummi, god profil nedunder, men står ordentligt fast, og den er blød og fleksibel at gå i. Bare lige vær opmærksom på, at den er lidt lang i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.